Velkommen til generalforsamlingens del 2. Toren er altid bedre end etteren, er det ikke sådan, der? Noget af den stil. Vi skal videre med spændende punkter. Og det første punkt, som allerede annonceret før vores gruppedrøftelse og frokost, det var formandens beretning, regnskab og forretningsplan for 2014, skal sættes til debat. Jeg skal oplyse om, at I alle sammen har fået en seddel i jeres velkomstmappe, hvor man kan bede om taletid. Og de skal afleveres til mig meget snart. Så hvis I har et eller andet spændende, I ønsker at sige under debatten, så udfylde sædlen, kom op med den. Jeg har allerede fået en, så det går fremad. Jeg skal samtidig gøre opmærksom på, at sidste år var jeg en af brokhoderne på årsmødet, så nu ved I, hvad straffen er. Hvis man brokker sig, så bliver man dirigent året efter. Så tænk jer om, inden I beder om ordet. Først vil jeg bede formanden om lige at sætte rammen for debatten en gang til. Vi lige med ganske kort få velvalgte ord, og sætte rammen for debatten. Vagn, vil du gå op og sætte rammen for debatten og provokere lidt? Det er for lidt at have fået rundt. Der er jo flere ting i denne her beretning, som kan fortjene at få en debat. Og det er da velkommen til, men rammen for debatten, det er jo kl. 15. Det er sådan den... Ifølge min instruks, jeg selv har fået fra dig her til morgen, bad du om at få lov til at lige få ridset op med formandens beretning. Det kunne være, at de havde glemt dine vise ord fra før frokost. Så hvis du gør det på et minut lige hurtigt, hvad du synes, de vigtigste ting er. Ja, men det er jo sådan, at hvis vi skal nå alle emner igennem, og hvis det er den, du tænker på, jeg ved ikke lige, hvad der står i den der lille klamassus, du har fået, men det er jo mig selv, der har givet dig den, så jeg burde vide det. Men hvis vi skal nå alle emner igennem, bliver vi nødt til at give dirigenten chart til at forkorte, afslutte debatter, som han finder har kørt nok. Jeg vil ikke sætte andre rammer, fordi i demokratiets navn, så er der en bagklap, der hedder kl. 15, og ellers må man jo gå på talerstolen med de emner, som nu beretningen indeholder. Og jeg skal da ærligt sige, at beretningen ikke var kort på emner. Der var der nogle emner, men I har alle sammen fået udleveret en planche, hvor emnerne er. Skulle en falde udenfor, ja, så er det jo sådan. Der er ikke flere. Det var godt. Så har jeg tre talere, og jeg beder jeg huske på, at det ikke for eksempelvis ændringsforslaget, der er sendt sidder, der debatteres her. Det er alene formandens beretning, forretningsplan og regnskab. Den første taler, det er Lars Bornæs fra Sikkerborg Bibliotekerne. Værsgo. Og Mogens Vestergaard bliver holdt sig klar ved en af scenen. Og det må Liselotte Hillestrøm også godt. Tak for ordet. Kære Vagn, tak for beretningen. Jeg fornemmer, at der i den her sal er konsensus om, at bibliotekerne er den væsentligste kulturinstitution herhjemme. Vi er populære. Folk kommer til os i hobetal. Vi er væsentlige på læringsområdet. Vi er væsentlige på det kulturelle område. Vi styrker samtalen. Vi nudger. Tror jeg nok, at vi gør. Og det er ikke det, Brink han sagde. Vi nudger folk igennem deres liv, således de får kvalitet. Det er der konsensus om, så det er jo ikke snak om. Der er en næsten passiviserende konsensus om det. Det, jeg vil tale om, det er, at der er også en anden virkelighed. Der er en virkelighed, som viser, at i budgetterne fra 13 til 14... Der er over 2/3 af bibliotekerne blevet reduceret. De er simpelthen blevet skåret på deres ramme. Ingen tager skade af lidt reduktioner. Nogen vil endda sige, at man opper sig, når man får kniven. Og jeg er ikke utilbøjelig til at give dem, der siger det, ret. Man opper sig en gang imellem, når man får pisk. Men når man bliver pisket for 4., 5., 6., 7. år i træk, så begynder det at ligne sadomasochisme, og det får ikke nødvendigvis folk til at oppe sig.
Er det klønk, det jeg står og siger? Det er ikke mit ærne. Jeg gider ikke at klønke. Jeg er ikke ansat til at klønke. Nej, jeg trækker på en viden, stort set den eneste viden, jeg har tilbage fra dengang, jeg gik på handelsskole. Der kan jeg huske fra første år. Og jeg tror, det står til troens endnu. Der lærte vi, at en virksomhed på et eller andet tidspunkt i en virksomheds livscyklus, der bliver der en ubestridelig sammenhæng imellem resultat og investeringer. Og det er der, jeg mener, vi er nu. Det bliver mere og mere indlysende for mig, at der indfinder sig og har indfundet sig de senere år et kulturelt og i særdeleshed bibliotekspolitisk tomrum i mange kommuner, selvfølgelig med nogle lysende undtagelser. Der er en arena i kommunerne, hvor jeg ikke synes, vi kommer ind. En arena, hvor jeg synes, vi burde være og kæmpe. En arena, hvor dem fra socialforvaltningen findes. En arena, hvor skolerne findes. En arena, hvor hallerne findes. En arena, hvor motorvejene findes. En arena, hvor der findes rigtig mange andre, som kæmper om ressourcerne. Hvorfor er vi ikke der? Hvorfor kæmper vi ikke så blodet styrter? Nogen gør, men ikke mange nok. Jeg ved ikke, hvorfor vi ikke er der. Er det svigtende mod? Er det manglende interesse? Er det manglende politiske prioriteringer? Jeg skal ikke kunne sige det. Jeg er ikke motivforsker. Men hvis jeg skulle sige det på sådan rigtig høflig DB-vis, så vil jeg sige, at der synes at være et væsentligt uforløst bibliotekspolitisk potentiale i mange kommuner. Hvis man bare skulle sige det på dansk og mere præcis, så ville det nyde noget i retning af, at hvis der skal være en raison og en legitimitet i, at vi er sammen i den her forening, så skal det være, at når vi går hjem herfra, så tager vi fingeren ud, og så går vi hjem og laver bibliotekspolitik. Bibliotekspolitik funderet ikke i glittet papir, men i handlinger. Bibliotekspolitik funderet i tidsvarende budgetter. Hvis ikke vi gør det nu, så tror jeg snart, det er for sent. Så tror jeg, vi bliver sådan en branche fuld af smukke visioner og en masse fornuftige opgaver, som hviler på et fundament af varm luft. Tak. Ja tak. Mogens Vestergaard og Liselotte Hillestrup må godt holde sig klar. Også tak for ordet fra mig. Udover at være bibliotekschef i Roskilde, så er jeg også tilfældigvis formand for Bibliotekschefforeningen, altså de kommunale bibliotekschefer. Og fra den forening har jeg lige en hilsen til Vagn, som jeg godt vil sige tak for rigtig mange års samarbejde på mange ledere og kanter. Der er ingen her, der kan være i tvivl om, at Vagn er en markant person, men også en musisk person, selvom jeg nu egentlig aldrig har kunnet forstå, hvorfor Bjørnen sover af din yndlingssang. Det minder ikke meget om det. Så fandt jeg faktisk også en lille video, jeg engang optog på et IFLA-møde, hvor Vagn var vært ved en middag. Og nu har du jo altid været glad for musik og sang. Så det til gengæld interessant ud at se den video uden lyd på. Det kan vi så komme tilbage til, hvorfor. Men at se Vagn med sin gestik dirigere forsamling, der er et eller andet med hans højre pegefinger, som I skal lægge mærke til på et tidspunkt. Den er fuldstændig utrættelig, ligesom dit arbejde har været det for bibliotekssagen. Så det har været den løftede pegefinger for bibliotekssagen. Det har været en rigtig, rigtig flot indsats, så tusind tak for det samarbejde, Vagn. Og også tak til den øvrige bestyrelse og til direktøren og sekretariatet for samarbejdet. Det er overordentligt værdifuldt for os med en stærk, men også meget åben forening som Danmarks Biblioteksforening. Uden Danmarks Biblioteksforening var det for eksempel ikke muligt at løfte en opgave som Tænketanken, hvor også Biblioteksforeningen er en af baggrundsforeningerne. Jeg vil godt fremhæve den, fordi undersøgelserne herfra er med til at dokumentere bibliotekernes værdi for borgerne og samfund. Den dokumenteres faktisk, hvor meget befolkningen værdsætter bibliotekerne. I beretningen er der selvfølgelig en række centrale temaer, de faldende budgetter, DDB osv. Vi er helt enige i de synspunkter, der fremføres. Men jeg vil godt pege på et enkelt udsagn fra beretningen. Der står, vi må forlange, at der skabes sammenhæng mellem de mange nye opgaver, som bibliotekerne løser, og de budgetter, som stilles til rådighed. Derfor opfordrer vi staten og kommunerne til at skabe en sådan sammenhæng. Og det kan man kun være helt enige i. Undersøgelse på undersøgelse dokumenterer nedskæringer på bibliotekerne. Men der er en tilføjelse til det krav. Jeg kan godt lige minde om, at det i år er 50 år siden,
at Folketinget vedtog den bibliotekslov, der fortsat er grundstammen for folkebibliotekerne. Formuleringen at fremme uddannelse, oplysning og kulturel aktivitet har klaret tidens tand og er stadigvæk gældende. Min tilføjelse til kravet er endnu et krav, nemlig at vi også må forlange, at biblioteksloven respekteres, sådan at de nye opgaver, der kommer oveni, at de opgaver løses med respekt for den kulturpolitiske opgave, bibliotekerne skal udføre. Jeg tænker på det dilemma, der er mellem på den ene side, at bibliotekerne er parate til at yde deres bidrag til de store opgaver, kvalificere borgerne til de digitale krav, til skolereform, til borgerservice, til innovation osv. osv. Vi går gerne ind i opgaverne, og vi gør det med liv og lyst. Men der er også en tendens til at vælte mange opgaver over på bibliotekerne. Så mange, at det kan skygge for selve biblioteksopgaven. Biblioteket er mangfoldigt i sit virke og i sit formål, og min frygt er, at mangfoldigheden også kan sløre billedet, så biblioteket blot ses som et venligt og rart sted. Med serviceorienterede medarbejdere, hvor mange borgere kommer, og hvor der er nogle mere eller mindre velegnede og gode rum, hvor det er let at lade andre opgaver indtage pladsen. Det er klart, det er et dilemma, der skal løses konkret i de enkelte kommuner, og som bibliotekscheferne naturligvis vil bidrage konstruktivt til. Bibliotekerne gør dig klogere både på livets praktiske forhold, men også på dit eget livs mening og indhold. Den opgave bliver ikke mindre i en tid med store omvæltninger, de sociale, arbejdsmæssige, klimamæssige, sundhedsmæssige osv. osv. Derfor må vi ikke alene forlange sammenhæng mellem budgetter og opgaver, men også med selve bibliotekets formål. Tak. Og så giver vi ordet til Liselotte Hillestrøm, Hedeste Kommune. Ja, udover at være formand i Hedensted, så er jeg også formand for Kommunernes Skolebiblioteksforening. Og jeg må nok indrømme, det er nok lidt mest med den kasket, at jeg står her. For jeg vil gerne i forhold til temaer og nye opgaver for Biblioteksforeningen sætte lidt spot på det samarbejde, som jeg synes, vi skal have mellem skoler og folkebiblioteker. I folkeskolen er der fokus på læring. Hvad er det for nogle kompetencer, vores elever skal forlade folkeskolen med? Hvad skal undervisningen sætte fokus på? Opgaverne ændres med helhedsskolen. Her ser jeg mange muligheder, og det håber jeg også, at I andre ikke kan. Jeg vil arbejde for, at vi kommer til at se flere og flere givtige samarbejde mellem skolernes pædagogiske læringscenter. Det kommer det nemlig til at hedde i den nye bekendtgørelse, det vi tidligere kaldte skolebiblioteket, og med folkebibliotekerne. Men hvad er så lige det der pædagogiske læringscenter? Ja, for mig er det et sted, hvor man faciliterer læringen. Vi sørger for, at der kommer mere læring. Nysgerrigheden skal pires, og man skal få lyst til at lære mere, læse mere og møde de mennesker, der repræsenterer stedet. Vi skal give lyst til at eksperimentere. Der skal selvfølgelig ske en god vejledning. Der skal skabes ting. Og man skal, vigtigst er det, at de ressourcepersoner, vi har, de dækker hovedområderne. Så det er vigtigt at spille sammen med de aktører, både i og uden for skolen, og forbinde de folk med hinanden, der har interesser og stof og materialer. En let konstruktion, synes jeg, det skal være, men alligevel skal vi ikke se alle faglighederne kun inden for skolens vægge. Hvis vi skal lykkes med de her forandringer, så er det vigtigt at skabe opmærksomhed om de handlemuligheder og det handlerum, som vi skal give hinanden. Hvad kræver det så? Ja, for mig tænker jeg, at vi skal være åbne, og vi skal have nysgerrigheden både indadtil og udadtil, at vi ville det her, at vi også har kvalitet i vores relationer, og ikke mindst, at vi har mod til, både politikere og ansatte, at udfordre janteloven og skubbe til det, vi plejer. Så det er mange nye vinde, der blæser. Læringscenters funktioner og opgaver, ja, de skal løses af ressourcepersoner. Jamen, hvad er det nu for nogle ressourcepersoner, vi skal have? Vi går meget fra formidling til vejledning, fra gode råd til facilitering af processer og projekter, fra administrator af læremidler til inspirator, fra inaktiv til produktiv forstyrrelse, fra håndtering af delelement til fokus på helheden, nemlig den helhed, at vores elever de skal lære og gøre sig klar til at komme ud i livet, når de står i den sidste ende af udskolingen. Så det er mange udfordringer, vi har. Hvordan gør vi det? Jeg tror ikke, at tiden er til små grupper og individuelle generalister, men vi skal bredt sammensætte teams med specialister, så den didaktiske vejledning er det fælles, vi har. Når I hører disse udfordringer,
håber jeg, at I også vil tænke, at vi kan motivere til givtige samarbejder og fællesskaber med vores folkebiblioteker og vores skoler. Vi kan byde ind. Vores folkebiblioteker har kompetencer, har en fantastisk god åbning ud mod borgerne og vores lokalområde, som skolerne er en del af. Og det må jeg nok sige, det er der ikke så mange skoler, der har været så gode til endnu. Så lad os være helt i front og anerkende de fantastiske kompetencer, vi har i folkeskolen, men også de fantastiske kompetencer, som vores medarbejdere i bibliotekerne, folkebibliotekerne har. Jeg håber i hvert fald, at den nye formand og den nye bestyrelse vil være interesseret i et samarbejde på det her felt. Så vi går foran, og vi viser vejen. Det er der virkelig brug for. Inden jeg lige går ned fra talerstolen, så vil jeg også meget gerne på vegne af Kommunernes Skolebiblioteksforening sige dig, Vagn, tusind tak for et godt samarbejde. I hvert fald i de sidste 4 år, hvor jeg har siddet i formandsstolen for Kommunernes Skolebiblioteksforening. Det ved jeg jo ikke, om jeg gør om lidt. Vi har årsmøde den 8. maj i fængslet på Horsens. Så der er mit mandat jo også op at blive prøvet. Men jeg håber i hvert fald, om ikke andet, det også, at vores kommende hovedbestyrelse i Kommunernes Skolebiblioteksforening kan fortsætte det gode samarbejde, som vi har haft. Tusind tak for samarbejdet. Ja, det lader til, at Bertel Hårders i talesættelse af normer for den gode debat har skræmt jer rigtig meget. Jeg har kun fået 3 anmodninger om taletid i hvert fald, så folk må kende deres begrænsninger i debat, kan jeg regne ud. Jeg vil give formanden til ord til formanden. Han kender ikke sine begrænsninger i. Så værsgo. Jamen, tusind tak for ordene, og tak for også godt samarbejde. Lars, jeg er ikke uenig med dig. Det kan jeg jo ikke sige. Du tydeliggjorde det på nogle områder, og jeg synes bare ikke, at du har ret i én ting. Men det er måske en fremtidsversion, hvis det ikke går bedre med økonomien. Den varme luft har jeg ikke mødt i mange biblioteker, jeg har besøgt landet over. Tværtimod. Så der er altså grøde i andendammen. Der er rigtig havregrød, og der er engagement, og der er rugbrød, og der er hele. Mogens, jamen, tak for rosen af tænketanken, hvor borgere og samfund spiller sammen. Det synes jeg er fantastisk godt, du lægger mærke til, og så har du også lidt med den der med økonomien. Men det, hører lokalpolitikere, der sidder her, er jo dem, der skal bære det videre. Og så må de se at få afbalanceret det kulturbudget, så også bibliotekerne nyder gavn af det. Og tak til Lise Lotte, som sagde, at folkeskoleloven er vigtig også for folkebibliotekerne, sammen med det, de har på skolerne, det pædagogiske læringsrum. Det tror jeg er fuldstændig rigtigt. Og et tættere samarbejde med folkebiblioteket, eller skolebiblioteket, har været på dagsordenen, og vi har været helt op og ringe og faldet lidt ned igen. Men sådan er det med samarbejder og sammenlægninger og fusioner. Det går lidt op og ned her i verden. Jamen tak for jeres ord, I tre. I det talerlisten her med at udtømme under det punkt, så betragter jeg således, at forsamlingen har taget formandens beretning, virksomhedsplan samt regnskab til efterretning. Tillykke med det. Næste punkt på dagsordenen er punkt 4, i det punkt 3 allerede er ordnet i det tidligere punkt. Valg af formand. Og, ja, og her skal i princippet udpeges 2 stemmetællere. Vi kunne jo vente og se, om der var hvor mange, der rent faktisk stiller op, inden vi udpeger stemmetællere her. På den anden side, så er det jo først synd, at de ikke fik æren at blive valgt som stemmetællere. Men vi venter lige en kende. Valg af formand, og jeg skal bede, om der er forslag til en ny formand for Biblioteksforeningen. Var hun ytte? Vi har i den socialdemokratiske gruppe holdt hede møder. Der tog flere timer, men ud af det er kommet en formandskandidat, Sten B. Andersen, som vi meget anbefaler fra den socialdemokratiske gruppe. Sten har været i forretningsudvalget 4 år. Han er en markant personlighed i kulturlivet i Aarhus. Han er faktisk kulturudvalgsformand, og vi indstiller ham enstemmigt og håber på, at Sten vil blive valgt. Jeg skal høre, om der er andre forslag.
Du vil godt have ordet. Hvis du motiverer en kandidat, må du godt få ordet rundt det punkt. Du får lov at motivere. Vil du lige sige, hvad du hedder først, når du kommer op? Tak. Jeg hedder Paul Østergaard Jensen. Jeg kommer fra Albertslund Kommune, sidder i Kulturudvalget, er politiker der. Nej, jeg har ikke andre formandskandidater. Jeg vil også anbefale Sten. Jeg synes, Sten har gjort det godt i den periode, og har stået for en linje, der hedder fri og lige adgang til biblioteksinformation, at vi alle sammen, og det gør vi jo, slås for, at biblioteket ikke bare er sådan en central, hvor man henter viden, men faktisk også får en vejledning i, hvordan man bruger den. Og det er hele den opgave, som vi står med. Danmarks Biblioteksforening, det er en konsensusforening. Og jeg føler mig tryg ved, at Sten også er i stand til at samle den ledelse, der kommer på tværs af partiskel og hvad der ellers måtte være skel. Det føler jeg mig helt tryg ved. Så derfor vil jeg meget gerne have, at vi har Sten som formand efter generalforsamlingen. Tak. Og i det, jeg kan konstatere, at der ikke er nogen modkandidater, kan jeg også samtidig konstatere, at Biblioteksforeningen fremover fastholder det skaldede look og kører videre med en blodfaldsstil. Tillykke, Sten. Og Sten vil gerne have lov, eller vi beder ham, vi vil se og høre ham simpelthen, så enkelt er det. Kom op og se noget pænt. Først mange tak for klapsalverne og valget. Og jeg vil lige bruge lejligheden til for dem, som ikke kender mig, lige at sige lidt om, hvorfor jeg gerne vil modtage det her valg, og hvorfor det er en vigtig ting for mig. Danmark er et land, som ikke har mange råstoffer, og derfor skal vi satse på viden. Derfor opfandt man bibliotekerne. Vi er også et samfund, der er skabt af mennesker, der satte sig ned omkring et bord og talte sammen og skabte en masse fællesskaber. Derfor skabte vi også bibliotekerne. I et samfund som det danske har vi brug for folkebibliotekerne. Vi har brug for viden. En viden, som bibliotekerne er formidler af. En viden, som vi har brug for i den internationale konkurrence. Men nok mest alt, fordi det kan gøre os klogere som mennesker. Folkebibliotekerne er også uhyre vigtige i dagens Danmark. Anker Brink Lund sagde det godt i dag. Vi har brug for steder, hvor man kan samtale og ikke bare chatte. Vi har brug for et samtalestrategi for Danmark, den civiliserede samtale. Til den samtale har vi brug for ikke kommercielle mødesteder, og det er bibliotekerne i dag. Bibliotekerne er det mest besøgte kulturinstitution, og den kulturinstitution, der favner bredest, socialt, etnisk og geografisk. Så der er lagt op til mange gode, civiliserede samtaler i bibliotekerne. I mit virke, uden at skulle lave det helt store programpunkter, vil jeg lægge vægt på, at vi også samarbejder meget. Samarbejder med forfatterne, med kulturen, inviterer dem ind. At vi gør folkeskolereformen er en enestående chance også for folkebibliotekerne til at vise, hvad man kan, og måske også få skabt den situation, som vi alle går efter, at de unge læser noget mere. Men det er også meget mere. Men folkeskolereformen er vigtig. Vi skal også, DB skal også skabe udvikling på biblioteksområdet. Det synes jeg, Vagn har været rigtig god eksponent for. Jeg var selv til Nørrebro-konferencen her, og hørte om Tænketankens arbejde. Det var meget inspirerende. Og det er den rolle, DB også skal indtage. Den digitale verden er både en udfordring, men den er mest af alt et sted, der skaber muligheder. Det er også et rigtig vigtigt område. Jeg har selv været formand for Digitaliseringsudvalget i den sidste periode, og synes, at her er der noget, som er vigtigt, og vi skal gribe en mulighed. For eksempel, at bibliotekerne skal være indgangen, den menneskelige indgang
til den digitale offentlige sektor. I Aarhus har vi været, og i hele regionen omkring Aarhus, har vi været så heldige at blive valgt til Kulturhovedstad i 2017. Det er også et projekt, ligesom mange andre projekter, som bibliotekerne skal have en rolle i. I min egen region har man selvfølgelig også gået sammen i biblioteksregi og skabt og forsøgt at byde ind på den her opgave. Det er også en type opgave, ikke bare i forhold til 2017, men andre kulturtiltag, som vi skal satse på. Og endelig har det nationale og den internationale dagsorden omkring IT-sikkerhed, omkring ophavsret, gjort det nødvendigt, at vi også arbejder internationalt, og også fordi, at Danmark har nogle værdier og nogle muligheder at byde på, som man ikke har i ret mange andre lande. Derfor skal vi også have en international og national satsning. Så der bliver nok at tage fat på. Og når det er, at vi møder så mange lokalpolitikere op her, og selvfølgelig også fagfolk, så er det sindssygt vigtigt at sige, eller så er det vigtigt for mig at sige, det er en mulighed, nogle ressourcer, som vi skal udnytte, og derfor vil jeg også arbejde for, at vi får nedsat nogle udvalg, hvor man kan byde ind på det her arbejde. Som også Anker Brink Lund sagde, så er biblioteksområdet et af de områder, hvor man måske som kommunalpolitiker har mulighed for at drive politik, som ikke er bestemt fra Christiansborg. Så jeg håber mange, og det ved jeg i hvert fald fra både fra min egen gruppe, socialdemokratiske gruppe, men også fra andre grupper, er der mange, der har lyst til at deltage i det her arbejde. Men det er også en invitation fra min side til, at vi er mange, der løfter den her opgave. Jeg kan naturligvis ikke som ny formand løfte den alene. Det skal vi være mange om. Jeg er glad for, at I bakker mig op omkring det her, fordi, nej, det vil jeg stoppe med. Jeg vil blot sige, at jeg er rigtig glad for den her post, og jeg vil prøve at arbejde mindst lige så hårdt, som Vagn har gjort, for netop dette her område, som jeg brænder rigtig meget for, og som har så mange potentialer, og som har så dygtigt et personale, som Lars Bornæs sagde, er blevet ramt hårdt, men alligevel flyder og klarer tingene, og i virkeligheden udvikler tingene gang på gang. Så bibliotekerne er i mit hjerte, og nu glæder jeg mig meget til at gå i arbejdstøjet for det også. Ja, vi ønsker tillykke og skrider hastigt videre til punkt nummer 5, valg af første næstformand. Jeg skal høre, om der er nogen, der ønsker at komme med et forslag fra salen. Stikordet er vist Jakob Lose. Værsgo. Der må gerne løbes, det er en idrætshal. Tak for det. Mit navn er Jakob Lose. Jeg er formand for Kultur- og Fritidsudvalget i Esbjerg Kommune. Vi har ligesom Socialdemokraterne også haft et drabeligt gruppemøde her før frokost. Men jeg er glad for, at jeg på vegne af en enig venstregruppe kan anbefale genvalg af Hanne Pikonska som første næstformand her i Biblioteksforeningen. Det er sådan, at Hanne hun er en særdeles rutineret politiker, både i kulturpolitisk og også bibliotekspolitisk sammenhæng. Hun har 20 års erfaring som kulturpolitiker. Hun har været aktiv i Biblioteksforeningen de sidste 12 år og har fungeret som første næstformand de sidste 6 år. Så, og det synes vi rent faktisk i Venstres gruppe, at hun har gjort rigtig godt, og derfor så vil jeg gerne anbefale genvalg. Hanne Pikonska er foreslået. Jeg skal høre, om der er andre forslag fra salen. Det lader ikke til at være tilfældet. Vi ønsker tillykke. Og så vil jeg give Hanne ordet også for en kort bemærkning. Tak for det, og tak for valget. Det er jeg meget glad for. Jeg kan selvfølgelig fuldstændig stille mig bag det nye formands programerklæring. Det er der sådan set ikke nogen hemmelighed i. Vi er langt hen ad vejen enige i de tiltag, som vi har taget.
Jeg har ikke en egentlig programerklæring, men jeg har alligevel nogle tanker, som jeg gerne vil dele med jer. Og man kunne stille sig selv det spørgsmål. Har bibliotekerne overhovedet en væsentlig funktion i det danske samfund i dag? Og ja, det siger over 50% ifølge Tænketankens rapport om fremtidens bibliotek. Det har de. Vi er os, som sidder her i dag, er jo ikke i tvivl om, at det er rigtigt, at bibliotekerne har en enorm meget vigtig rolle i at fastholde og udvikle uddannelsesniveauet, men vel især også vores demokratiske dannelse. Demokrati uden uddannelse, det er hykleri uden grænser. Men skal vi blive ved med at trække det samme argument frem? Blive ved med at køre i den samme rille? Ja, det skal vi. Det vil jeg i hvert fald mene. For demokrati er jo ikke en fast størrelse. Det er noget, der hele tiden flytter sig i takt med den tid, vi nu engang er en del af. Tænk bare på Rusland og på Putin. Demokrati er dynamisk og en skrøbelig celle, som vi hele tiden skal passe på. Vi har brug for, når vi har et demokratisk samfund, at have en samling af velinformerede, kritiske borgere. Og det er jo her, hvor biblioteket har sin store force. Vi skal ikke ende i grøften som medielemminger, som søger vores informationer efter Google eller via Google, hvor vi får censureret ud fra vores søgekriterier, afhængig af, hvem vi er og hvor vi bor. Jeg tænker lidt på Facebook. Jeg er sikker på, at langt de fleste af jer er på Facebook. Og her for over en uge siden, der så jeg med skræk, at ja, først med glæde selvfølgelig, at man nu havde fundet det malaysiske fly, og alle var overlevende. Indtil man kigger lidt ned, for jeg tænkte, det var godt nok mærkeligt, det ikke har været nogen andre steder end lige på Facebook. Og det er jo nærmest makabert, at man så kan konstatere, at det er en joke. Og at rigtig mange mennesker faktisk var inde at kommentere deres glæde over, at det nu var fundet, sådan cirka en uge efter, eller tidligere, end man i virkeligheden fandt det med alle omkomne og flyet sprængt i stykker. Det er jo sådan noget, der sker, når nu man søger sine informationer via de sociale kanaler, som er. I Tænketankens undersøgelse over fremtidens biblioteker, der har vi fået et godt grundlag til at kunne gå ud og segmentere, altså målrette vores bibliotekstilbud efter forskellige segmenter. Og det er vigtigt, det skal vi videre bruge. Altså vi skal sørge for, at det kan godt være, at vi ikke skal rende efter alle, og der er nogen, vi ikke kan få fat i. Men vi skal sørge for at få fat i så mange som muligt. Vi skal sørge for hele tiden at være sure, og det ved jeg også, at bibliotekerne er. Frie biblioteker er overalt i verden forposten til demokratiske samfund. Det er dem, som åbner døren for, at man kan få kritiske borgere, få veluddannede borgere, som tænker og agerer demokratisk. Og det er jo ikke nok, vi ved det her i salen. Det skal vi sammen vide og få bragt ud over rampen, så vi får biblioteker og demokrati på den politiske dagsorden. Og det skal vi gøre i fællesskab, det skal vi gøre sammen med DB. Tillykke til Hanne. Så er det sådan, at vi har en noget mere effektiv skare af biblioteksforeningens årsmøde, nemlig valggruppe B, og de sørger allerede for at vælge anden næstformand på mødet før frokost. Det er effektivitet, kære politikere. Anden næstformand bliver og er Kirsten Bolt, og hun har også bedt om ordet for en kort bemærkning, hvor hun holder flammende endelig om faglighed. Ja, man kan måske sige, at der er for lidt flammer i den her forening, det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald med stor glæde og stor ildhu, jeg vil gå ind i den her opgave som anden næstformand eller faglig næstformand i Danmarks Biblioteksforening. Mit program, det er sådan set allerede skrevet, det har I mapperne, fordi det er de her indsatsområder, som vi har arbejdet med i forretningsudvalget og i repræsentantskabet. Det er det, det demokratiske bibliotek er i Danmark, og det er det, vi skal arbejde for i Danmarks Biblioteksforening, altså biblioteket, som indgangen til det digitale samfund, til læring, til fællesskabet, til den der nødvendige samtale, som vi skal have i det her land, hvis vi stadigvæk skal sige, at vi er et åbent, levende og aktivt demokrati. Og det er sådan, jeg ser bibliotekerne, det er sådan, jeg ser bibliotekerne i dag. Vi er så meget andet mere end bøger og film
og musik og så videre. Vi er også det sted, hvor vi tager den levende debat, hvor vi er med til at gøre borgere, danne borgere til at blive demokratiske borgere i samfundet. Det var da lidt flammer, ikke? Jeg vil i hvert fald gerne brænde for det, det vil jeg sige. Jeg glæder mig også til samarbejdet med den nye formand og vores nye første næstformand, undskyld, og det nye repræsentantskab. Det bliver super spændende, og der er rigtig mange vigtige ting at tage fat på. Det jeg så vil sige, det er, at uden den faglige sparring, kære politikere, så går det jo ikke. Altså gruppe B ind i Danmarks Biblioteksforening er kanon vigtigt. Vi kommer med de faglige indspark, vi kommer fra den virkelige biblioteksverden og tager de perspektiver med ind i den politiske debat. Og det synes jeg fungerer så knaldhamrende godt netop i vores forening. Hvis ikke det er Danmarks Biblioteksforening, der skal sætte den nationale biblioteksdebat, så ved jeg ikke, hvem det er, der skal gøre det, og jeg synes også, vi gør det. Og det er det arbejde, jeg vil gå ind og fortsætte. Jeg vil være meget åben og lydhør over for gruppe B'erne selvfølgelig, men også over for alle i Danmarks Biblioteksforening. Jeg vil meget gerne, at vi får lavet nogle nye og anderledes arbejdsgrupper, udvalg, hvor vi har nogle mere, tidsbegrænsede, konkrete opgaver, vi arbejder med. Vi har brug for sparring på kryds og på tværs i foreningen, og det er ligesom min dagsorden. Lad os nu få sat alle de gode kræfter i gang, og så få styrket og udviklet Danmarks Biblioteksforening. Tak til Kirsten, og tillykke med valget. Nu går vi videre til punkt 7, der hedder indkommende forslag. 9 ud af 10 generalforsamlinger er aldrig noget på det her punkt, men det er der i år. Er vi ikke heldige? Fantastisk. Mona Madsen har fremsendt et ændringsforslag omkring vedtægtsændringer. Jeg har også en, der kommer og motiverer det om et øjeblik, nemlig Per Månsson, som godt begynder at bevæge sig herop allerede. Af hensyn til debatten vil jeg sige, at som dirigent betragter jeg dirigent vedtægtsændringen som et hele, et samlet forslag, og derfor vil jeg sætte det til afstemning, når tid kommer, som et samlet forslag. I det, jeg mener, det er en samme debat, og der er sammenhæng i det. Jeg skal også oplyse, at der skal opnås 2/3 majoritet af stemmerne for en vedtægtsændring på mødet her. Per Månsson, værsgo. Ordet er dit for motivering. Jeg vil også lige starte med allerførst at sige tak til Vagn, fordi jeg synes, du har været en glimrende formand. Næsten en knaldhamrende god formand. Men der er en lille plet på Vagns karriere, som vi sammen kan få vasket væk her i dag. Det drejer sig om den famøse detalje, vi desværre var flere, der ikke opdagede tid inden generalforsamlingen næste år. At man ved at vedtage en samlet pakke af nødvendige vedtægtsændringer, samtidig afskar en gruppe medlemmer for demokratisk indflydelse. Man har helt uforståelig en organisation, der bygger på bibliotekstanken om demokrati og lighed, delt de personlige medlemmer op i to grupper, afhængig af om man arbejder på et bibliotek i en medlemskommune eller ej. At være personlig medlem af denne forening er et personligt valg. For mig selv kan jeg sige, at jeg allerede tilbage i 1980'erne meldte mig ind, fordi jeg troede og tror på foreningens styrke gennem den unikke sammensætning med fagfolk, der blander sig med politikere. Sideløbende har jeg arbejdet for at få mine forskellige arbejdskommuner overtalt til at melde sig ind, og det lykkedes heldigvis også for en del år siden med min nuværende kommune, Haderslev. Jeg har altid selv betalt mit kontingent, og jeg har lagt en hel del af mit engagement i de styrende organer, inden min kommune blev medlem. Som vedtægteren er nu, mister jeg alle mine foreningsrettigheder, hvis Haderslev vælger at melde sig ud. Til gengæld får jeg lov til at betale cirka dobbelt kontingent. Og det vil jo, jeg vil automatisk også miste mine rettigheder, når jeg om få år går på pension. Danmarks Biblioteksforening har mange engagerede personlige medlemmer i både medlems- og ikke-medlemskommuner, og det er grundlæggende forkert at diskriminere de sidstnævnte. Jeg har hørt, at et argument for den famøse ændring skulle være, at bestyrelsen måske mente, at kommuner snyder sig adgang til DB's viden ved at nasse på for eksempel bibliotekslederens personlige medlemskab. Hvis det er rigtigt, er det efter min mening et udtryk for en ussel tankegang, der mistænkeliggør ildsjæle, der er egen vilje og interesse har meldt sig ind i Danmarks Biblioteksforening. Og hvis det er rigtigt, hvorfor skal det så gå ud over pensionister og andre ildsjæle, der ikke er ansat i en institution? Jeg vil derfor kraftigt henstille til, at Mona Madsens ændringsforslag vedtages,
og især opfordre de tilstedeværende politikere til at se det som en demokratisk sag og ikke en intern sag for valggruppe B, for vi kan ikke alene ændre vedtægterne. Det her er ikke et revolutionært kup på nogen måde. Det er blot en tilbagevending til de foreningsmæssige ordentlige forhold, der herskede før. Og det er et forsøg på at forbinde alle de flotte ord, der har været sagt om bibliotekernes rolle i demokrati, med en demokratisk forening. Tak. Er der andre, der ønsker ordet om dette punkt? Ja, værsgo at komme op. Jeg kan ikke jeres navn, og kan nok se, hvem I er. Men I må gerne præsentere jer selv, når I står på talerstolen. Det er vist det letteste. Og hvis der er flere, må I gerne holde jer klar og stå op ved scenen, så vi får lidt hurtig afvikling af debatten. Ikke at... Ja, tak. Jeg hedder Leif Løring. Jeg er personligt medlem og var tidligere rektor på biblioteksskolen. Jeg er en af dem, der ikke har stemmeret nu. Jeg vil kort sige, i 1998, der lavede alle Nordens bibliotekstidsskrifter et fælles publikation, som man uddelte til den internationale biblioteksorganisation IFLA i Holland året efter. Danmarks Biblioteksforenings formand skrev et flot oplæg, hvor han omtalte oplysning, uddannelse, kulturarv som særdeles vigtige, men særlig vigtigt nu er, at man får så mange til at blive demokratisk involveret og føler sig ansvarlige. Poul Vagn Ytte, da du omtalte Voldsmose og Jan Hassan, der hyldede du demokratiet. Danmark og de øvrige nordiske lande indtager internationalt en ganske særlig stilling. Vi er det sted i verden, man flokkes om. De fleste ulande stemmer sammen med os, når vi internationalt kommer med forslag fra Norden. Danmark har måske det bedst og mest sammenhængende bibliotekssystem i verden, og det gør, at studerende og biblioteksfolk fra hele verden søger Danmark og kommer her. I øvrigt har Danmarks verdens største uddannelsesinstitution på feltet. Og så har vi nok noget af den stærkeste biblioteksforening i verden. Denne særlige konstruktion, hvor fagfolk og politikere samspiller hen over politiske uenigheder, som de i øvrigt foregår i Folketinget osv., er en fantastisk lokkende konstruktion for den store verden uden for Danmark. Biblioteksforeningen kæmper for oplysning, demokrati og fri adgang på forbilledlig måde. Og så er det dælme underligt, at Danmarks Biblioteksforening indtager en fuldstændig enestående, unik position, hvor man får at genere ikke-medlemskommuner, kommer til at indføre diskrimination, som er ganske utilladeligt, hvis I kigger i American Library Associations vedtægter, vores nabolandes vedtægter, den internationale organisations vedtægter, så har man ikke noget sådan, at fordi jeg blev pensionist for et par år siden, så har jeg ingen rettigheder mere. Tilsvarende gælder en validepensionist. Tilsvarende gælder den bibliotekschef, som pludselig ikke har sin stilling længere, og ikke er ansat, og ikke er en medlemskommune, og så videre. Det må være en bøf, som I kom til at lave, som er tindrende udemokratisk, og så vil jeg sige, lav den dog for himmels skyld om. Det er fuldstændig åndssvagt, at os gamle, og hvem det nu kan være,
der går rundt i verden og promoverer foreningen og det danske biblioteksvæsen, nu bliver bedt aktivt om at melde os ud og tale dårligt om Danmarks Biblioteksforening. Det kommer jeg til mig, når jeg skal undervise en række amerikanske bibliotekarstuderende, som kommer for at se oraklet i det globale samfund. Lav det dog om for pokker. Næste taler, værsgo. Du må gerne præsentere dig selv. Og efter det har jeg Kirsten Bol på talerlisten. Jeg hedder Poul Kvist Jørgensen, og temmelig mange af jer kender mig sikkert godt. Og dem fra gruppe B, de har hørt mig råbe op herfra før frokost. Demokrati er altså noget, der skal forsvares hver dag. Hver dag. Det er ikke en given ting. Og så vil jeg også minde om, hvad Bertel Hodder lige sagde før, min gode gamle modspiller. Det drejer sig om at klare problemerne, ikke om at klare sig. Og jeg kunne godt tænke mig, at det samlede forretningsudvalg fra sidste år, som jo sidder lidt endnu, og de tilstedeværende, der stemte for de vedtægtsændringer sidste år, at de indser, at det, der drejer sig om, det er at forklare problemerne, ikke at klare sig ved på en eller anden måde krampagtigt at fastholde en forkert afgørelse, som man traf sidste år. Og uanset forklaringerne, bortforklaringerne kunne man sige, så begik generalforsamlingen sidste år en fejl, eller måske en dumhed, der må I selv vælge. Mine samtaler og mit blik rundt i salen, hvor jeg skal være enig med alle de andre, der har sagt, at man ikke kan se jer op fra, det er faktisk rigtigt. Men bare i forårspausen, der må ikke være ret lang, noterede jeg mig 20 mindst tilstedeværende i denne sal, som, hvis vi fastholder den beslutning, I lavede sidste år, er blevet nydelig og pænt skubbet ned af brættet, er blevet fritaget for at føle sig forpligtet til at være medlem, uanset kontingentets størrelse i øvrigt, skal jeg vende tilbage til. Man har simpelthen opgivet de gamle ambassadører, og det er ikke kun de gamle. I disse tider, hvor folk skifter jobs, hvor der er en pæn chance for, at i hvert fald en enkelt eller to, jeg tror, jeg kender et par stykker, biblioteksledere, aktive medlemmer i B, de skifter job. Det skal man gøre i vores tid. Og hvad betyder det? At de mister stemmeretten i kraft af den beslutning, I lavede sidste år. Hvad sker der så, hvis man for eksempel flytter fra en medlemskommune og er pensionist? Det er mig selv for eksempel. Jeg har fået at vide, og det er altså i øvrigt lidt i uoverensstemmelse med sandheden, at jeg får nedsat kontingent. Sådan nogenlunde den argumentation, man brugte sidste år. Det passer ikke. Kontingentet er det samme, så vidt jeg overhovedet kan finde ud af. Man har fordoblet det i ikke-medlemskommuner i et ærende, som jeg i virkeligheden sætter stor pris på. Vi skal være med alle sammen. Og det er selvfølgelig også det nuværende, daværende forretningsudvalg har været mest optaget af at have brugt 3 år på at finde ud af, hvordan løser vi det. Det, man har gjort, det er, at man har valgt piskemetoden. Hvis jeg vælger som aktiv B-medlem, og det er jeg endnu, at flytte til Faxe, det vil være ikke helt åndssvagt. Billigere husleje, men til gengæld skal jeg altså betale dobbeltkontingent derefter. Og man har vel formentlig en forventning om, at jeg bliver ved med, som jeg har gjort siden 1978, at tale pænt om Danmarks Biblioteksforening. Deltage aktivt på mange leder. Der er et ord, der er blevet sagt tidligst i dag, det er demokrati. Det står ovenikøbet på forsiden af det blad, som også blev vist på skærmene. Demokrati og ytringsfrihed. Altså, man har virkelig lyst til at sige noget grimt. Skal jeg lade være med? Det er galt nok endda.
Der er lavet en fejl sidste år, jeg er fuld af beundring for de folk, der indtil nu er kommet med indlæg, som har været stilfærdige og behersket. Det skal I sørge med at have ros for, både Leif og Per. Men sagen fortjener faktisk, at stemmen bliver løftet. Vi begår et demokratibrud af rang. Og det kan vi ikke være bekendt. Se nu og få stemt for Mona Madsens forslag. Og det skal jo altså, som dirigenten siger, være med 2/3. Og vi er en del, der ikke må stemme. Ja, tak. Næste taler er Kirsten Boelt, og efter det har Lars Bornæs markeret. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi har drøftet det her indgående og længe i forretningsudvalget. Vi har så lavet nogle vedtægter, hvor der er en tydelig sammenhæng mellem medlemskommuner og de gruppe B-medlemmer, der er enten i medlemskommuner eller ikke i medlemskommunerne. De vedtægter, vi har lavet, gør det meget tydeligt, at det er medlemskommunerne, der er ryggraden i den her forening. Det betyder jo så, at gruppe B-medlemmer fra ikke-medlemskommuner ikke har samme rettigheder som gruppe B-medlemmer i medlemskommuner. Vi bruger de der medlemskommuner i flere sammenhænge i foreningen, også for eksempel, når vi skal balancere den politiske sammensætning repræsentantskabet, så er det også medlemskommunerne. Og det er jo også sådan, at det er politikere fra medlemskommuner, der er valgbare ind i repræsentantskabet. På mange måder er der rigtig mange sammenhænge. Og jeg mener ikke, det er piskemetoder, vi bruger. Vi har bare taget den stilling, at der er en tydelig sammenhæng med de rettigheder, man har, om man er ansat i en medlemskommune eller ej. Så ja, der er forskel. Pensionister er en anden gruppe, som har de rettigheder, som medlemmerne i gruppe B i ikke-medlemskommuner har. Altså, der er ikke muligt at blive valgt eller vælges til repræsentantskabet. Det er faktisk noget, man ser i andre foreninger også, at når i et øjeblik man bliver pensionist, så bliver man passivt medlem, og så har man altså andre rettigheder. Det er ikke noget, der er eksklusivt for Danmarks Biblioteksforening. Det er naturligvis sådan, at det er den enkelte forening, der laver sine egne vedtægter, og det gjorde vi i DB sidste år, og de trådte i kraft i år, 1. januar. Og det er altså stadigvæk, efter min overbevisning, nogle helt OK vedtægter, vi har lavet. Det er vedtægter, der fungerer på medlemskommunernes præmisser, og det er medlemskommunerne, der er de toneangivende her i vores forening. Ja, så jeg kan ikke anbefale Mona Madsens ændringsforslag. Ja, jeg hedder Lars Bornæs, og jeg er med i det forretningsudvalg, som er ansvarlig for de vedtægter, vi har. Og jeg kan godt lige gøre rede for, uden at sige præcis det samme som Kirsten, om de personlige refleksioner, jeg har haft om det. Jeg synes ikke, vi skal ændre vedtægterne. Fordi det må gælde om at have nogle vedtægter, der understøtter mål og vision med den organisation, de nu gælder i. Og vores mission i den her organisation, det er at skabe et politisk og fagligt netværk for landets politikere og biblioteker. Samtidig har vi et formål at virke som talerør for bibliotekerne. Og det mener jeg, at vi gør med de vedtægter, vi har. Politikere, de ryger faktisk også ud, når ikke de er aktive politikere mere. Selvfølgelig gør de det. Altså det har jeg da aldrig funderet over, om det var rimeligt eller ikke. Fordi det synes jeg, der er rimeligt. Så kan de blive B-medlemmer. Og så hvis de er en, og så videre. Men alders diskriminerer vi? Nej, det gør vi da overhovedet ikke. Vi har ikke fokus på alder. Vi har fokus på, om medlemmerne er funderet i et fag, som denne her forening baserer sig på. Det har ikke noget som helst med alder at gøre. Det er ikke, fordi vi ikke kan lide pensionister. Det har noget at gøre med, om man er ude af faget eller inde i faget. Straffer vi så mennesker, der bor i ikke-medlemskommuner? Det synes jeg godt nok ikke, vi gør. Vi giver til gengæld rabat til dem, som er i medlemskommuner.
Det her, det handler i virkeligheden om, at når man er i styrende stemmeret til og valgbarhed til styrende organer i sådan en organisation, så handler det om at have et bagland, og det handler om, at der er konsekvens med det, man siger og gør. Og en organisation kan altså ikke basere sig på, undskyld mig, frie fugle, og jeg har stor respekt for de frie fugle, der har været på den her talerstol. De har gjort et fantastisk stykke arbejde, og jeg synes, at de skal blive ved med at gøre det. Jeg synes ikke, de skal gå ud og tale dårligt om den her forening. De har gjort et fantastisk stykke arbejde. Men når man sidder i sådan nogle organer, og når man har stemmeret i sådan nogle organer, så kræver det altså, at man har et bagland, og der er en konsekvens i det, man gør. Det er min personlige mening om det. Så synes jeg i øvrigt, at det er symptomatisk, at vi snakker om, undskyld mig, frihedsrettigheder for pensionister i den her forening. Når vores store og allerstørste problem er rekrutteringen af de unge, det vil jeg foreslå, at vi taler om en anden gang, men det er jo dybest set det, der er vores problem. Ikke valgbarhed og stemmeret for B-medlemmer. Tak. Er der andre, der ønsker ordet om dette punkt? Så giver jeg ordet til formanden, Magnus Nytte. Det er jo aldrig godt at blive skyldt for at være udemokratisk. Det er aldrig godt, fordi dem, der beskylder en for at være udemokratisk, ejer demokratiet. Demokratiet var på sidste årsmøde, hvor disse vedtægter blev fremlagt, og de blev vedtaget en år med et kanonstort flertal. Der var to, der stemte imod. Det skal dog ikke være sådan, som Bertel Haarder sagde, at man ikke kan blive klogere af at lytte. Jeg synes, vi skal vedtage de vedtægter, som vi engang har, og så skal vi lade det nye forretningsudvalg overveje, om der kunne være detaljer i det her, som kunne være lidt anderledes, og så kunne være mere med. Sigtet med disse vedtagelser er entydigt klart. Når man har stemmeret, er man også valgbar. Og der er det altså medlemskommunernes, der er dem, der bærer denne her forening. Det skal man være klar over. Jeg er helt med på, både hvad Løring og Kvist og Monson sagde, at der er nogen, der brænder for bibliotekssagen og Danmarks bibliotekssagen og gerne vil være ambassadør for dem. Man må prøve at finde en eller anden løsning i det nye forretningsudvalg og se, om man kan tilgodese de synspunkter, men jeg vil anbefale, at man fastholder de vedtægter, som vi vedtog sidste år på generalforsamlingen, da Mona Madsen stillede præcis det samme forslag. Så det er min anbefaling til generalforsamlingen. Ja, tak. Efter en god debat er der afstemning, ofte i hvert fald. Jeg skal bede om to stemmetæller, og der er jeg kommet frem til, at der er to sandro pålidelige personer i forsamlingen, formentlig flere. Lone Knakkergaard fra Vejle og Bodil Have fra Aalborg vil jeg bede om at stå til rådighed som stemmetæller, medmindre der er skarpe protester fra salen over det. Det lader ikke til at være tilfældet. Så fik I også lidt at lave i dag. Stemmetællingen skal kræve, eller vedtægtsændringen kræver 2/3 majoritet af forsamlingen af de stemmeberettigede. Der er 162 stemmeberettigede til stede, hvilket betyder, at der skal 108 stemmer til for at få lavet en vedtægtsændring i dag. Jeg foreslår, at det foregår ved oprækning af en stemmeseddel i luften om et øjeblik. Og jeg sætter først ændringsforslaget, dem der er for det, til afstemning, og derefter dem der er imod. Og I skal bedes holde hånden oppe i så god tid, at stemmetællerne har haft tid til at tælle. Godt. Er stemmetællerne klar? Er de friske? De er klar og friske. Dem der kan stemme for ændring af Biblioteksforeningens vedtægter, og dermed stemmer for Mona Madsens forslag, bedes række deres stemmeseddel op. Og holde armen oppe, som sagt, indtil jeg siger, hvis I kan.
Ja tak. Den, der kan stemme imod forslaget, bedes række hånden op. Jeg vil tillade mig at konstatere herfra, hvor jeg sidder, at det næppe er nødvendigt med fintælling. Der var 14, der stemte for en vedtagelsesændring. Vi skal have tallet simpelthen godt. Så vi holder armen op, dem der har stemmer. Det var da ærligt. Ja, tak. Er der nogen ud over mig, der stemmer blankt? Kan I stemmetællerne komme i gang med at tælle dem, der stemmer blankt? Fru stemmetæller, I skal lige tælle dem, der stemmer blankt også. Ja, vi har en afgørelse, der er ikke opnået 2/3 majoritet for en vedtægtsændring, og dermed består vedtægterne. Vi får lige stemmetallene her. For 27, imod 89, blanke 25, og nogen er gået på toilettet i mellemtiden, så tallet passer ikke med 162, men det skulle være god nok. Vedtægtspunktet hermed faldet. Næst. Ja, vi har en markering. Du får ordet igen. Jeg tror, det var Groucho Marx, der engang sagde noget i retning af, at en forening, der vil have mig som medlem, vil jeg sandelig ikke være medlem af. Jeg overvejer meget kraftigt at tolke lidt om på det og finde ud af, om jeg vil være medlem af denne forening, der har fjernet min stemmeret og nu har gentaget dem. Jeg vil forholde mig en lille smule nølende, også fordi kontingentet gælder jo for hele året. Så det vil jo være hensigtsmæssigt at vente og se, om der kommer noget ud af det nye forretningsudvalg. Tillykke til den nye formand. Du har virkelig et job foran dig, som jeg ikke misunder dig. Jeg synes, Vagn, at du på mange måder har gjort et godt stykke arbejde. Jeg har egentlig været temmelig fuld af beundring over for det. Som formand, så står man jo for skud, og det er dig, der får skylden for det her. I hvert fald i min optik. Du kan ikke sige, at du ikke har været blevet advaret.
Der var faktisk en rektor for en biblioteksskole i Danmark, da vi havde en sådan... Jeg vil lige gøre opmærksom på, vi har ikke formandens debat lige nu. Vi har et ændringsforslag, hvor du fik lov at komme op og komme med en kommentar. Vi har diskuteret formandens beretninger. Okay. Så tag den i baren i aften. Tillykke med sejren. Den bliver dyr føjert. Godt. Vi går videre til punkt 8. Eventuelt, hvor der ikke skal stemmes, men der kan oplyse, informeres og tales. Er der nogen, der har noget til punktet 8, eventuelt, så beder I springe op til scenen med det samme. Hanne Pionesker har ordet. P. Gonska, jeg kan lære det aldrig. Ja, men jeg vil gerne adressere en tak til den afgående formand. Nu ved jeg godt, han reelt først helt takker af i morgen, men det er dog den sidste generalforsamling, han sidder for bordenden af. Vagn, du har gjort et fint stykke arbejde. Indimellem har man skulle holde sig lidt vågen for at følge med i dit tankesæt, men du har gjort det fint for DB, for repræsentantskabet og for FU. Så det vil jeg gerne have lov til, og jeg tror, jeg taler på hele forretningsudvalget og repræsentantskabets vegne, og ellers kommer man selv op måske senere og siger noget, men tak for det, Vagn. Så frem der ikke er flere, der har noget til eventuelt, og jeg fisker lidt efter, så længe der er nogen, der har noget at sige, har jeg også en lille magtposition heroppe. Det lader ikke til, at der er flere, der har mere at sige til ordet punkt eventuelt, så jeg vil takke jer for relativt god orden og sige nedlægge mit væv, og ønsker jeg fortsat god generalforsamling. Og formand Vagn Nytte har ordet. Ja, må jeg først takke dirigenten for en kompetent måde at lede det på. Må jeg dernæst ønske den nye formand tillykke. Du får en stor opgave. Jeg var sagde noget andet på den socialdemokratiske møde, det skal jeg nok lade være at gentage. Men, eller ikke noget andet, men jeg sagde noget i forlængelse af det. Og jeg glæder mig over, at kontinuiteten trods alt er bevaret med to næstformænd, som holder der lidt i frakkeskøderne. Det er jo nødvendigt for os, som de ikke altid forstår de store tanker, vi har, at der er nogen, der holder lidt igen i frakkeskøderne. Og tak for de smukke ord til dem, der har sagt det. Og må jeg afslutningsvis sige til Poul Kvist, jeg håber ikke, vi er personlige uvenner. Jeg håber heller ikke, altså jeg har haft det sådan i alle foreninger, Poul, at hvis noget irriterer mig, så bliver jeg kæmper. Og sådan håber jeg også, det må være for dig og Løring. Må jeg sige det på den lidt stilfærdige måde? Busafgang til Kongernes Jelling, det er 15.30, og ellers er der afgang til kulturudflugterne og klokken 16, og som I kan se på planchen. Nu er der jo pause indtil da. Besøg udstillingerne, gå ned og snak med dem, og der ved hver udstilling, der vil I møde et repræsentantskabsmedlem af det nye for repræsentantskab, og de bliver rigtig spændende at snakke med. De gamle, de kan gå hjem og vugge, kan de, men det gør vi også glad og gerne. Kan I have det godt, til vi ses igen i aften til fest.